ned, og så vælter. Så ligger du bare på ryggen, så ligger du der og kigger opad. Ja. Så ligger man og flyder. Det er luft ind. Du kan ikke putte for meget i. Der er en overtryksventil. Så der sker ingenting ved bare at blive ved med at putte luft i. Du kan også mærke, når du får det putte luft i, så klemmer den altså lidt. Det er meget normalt. Det er være i overfladen. Hej, hun. Skal du have med i vandet glas, eller hvad? Det er op på det højeste sted. Det vil sige, at når du skal bruge den her, og skal luft ud af den, så skal den herop. Ja. En god ting, det er, at du kigger op på den samtidig med. Så drejer du lidt venstre skulder. Den er langsom til billeder. Du optager jo. Har du våddragt der deroppe? Det er våddragt, ja. Men det er